Hallo og velkommen til. I dag er der nye challenges, eller det var der i går, da jeg sad og optog det her. Så det klarede jeg først, da jeg havde lige et par games med Saki, hvor han var med. Så ville han spille noget solo, så klarede jeg selv nogle solo, og så sidst så joinede Nufi lige et par games også, hvor jeg klarede de sidste. Og det var ikke nogen svære challenge som sådan den gang, men det var stadig, det tog stadig noget tid, fordi det med at finde de der storme for eksempel, tog ret lang tid. Så det var vist den sidste challenge, jeg fik klaret, fordi jeg bare ikke så dem overhovedet. Så det, ja, udover det, så var de meget nemme. Så det får nogle clips af. Men inden I får de clips, så kode køen ind i iShoppen. Så er det dejligt. Det er sådan, jeg har lavet en second kanal. Jeg nævnte det vist lige sidst. Ja, der var også været link ned i beskrivelsen. Og der kommer der til at komme lidt video en gang imellem. Jeg ved ikke, om det bliver sådan, at alt der ikke er Fortnite, det kommer derover. Det kan også godt være, at der kommer noget Minecraft på den her kanal en gang imellem. For det er der nogen, der også skal se og sådan ting. Så det finder jeg lige ud af sådan undervejs. Så kan jeg prøve mig frem. Hvis folk ikke gider se det alligevel på den her kanal, så kan jeg komme over på den anden. Men det må vi lige se til. Uanset hvad, skal jeg nok med at snakke mere, fordi jeg har det med at snakke meget, og så mumler jeg, og så bliver det træls. Lad os komme til videoen. Lad os lidt smutsøvn. Yes. Det er fordi, der er challenges. Lad os driftboard her, så kan jeg lige klare en challenge. Sådan. Død. Ah, der er nogen i huset. Det vil vi så bag med, tror jeg. Ja. Ramt 70 skjort hende der sikkert hernede. Jeg gør ingenting. Han faldt lidt ned. Der er ikke mere skjold. Et shotgun skud tilbage. Hjælp mig. Nice. Hun har nok hende den ene herovre. Ja, en på mig. Jeg har ikke nogen mat. Kom her. Blå. Så er jeg aldrig ingenting. Nice. Jeg har fået ham op igen, ham med Nordvest. Okay. Blå her. Nok. En 20 HP. Om der var lige derinde, ja. Nå. Den anden prøver at tage ground. Tak, han smasher sådan her. Han har ikke mange. Han prøver sig selv at storme. Okay, det... Fair nok. Han har ingen masser med heller. Han tager forlømme. Han er knocked. Han dør i stormen. Det gør han ikke. Ah, du er sådan. Jeg kan godt mærke, at den her sens, den skal jeg da vinde mig til. Jeg skal have 3x20 med min shotgun til sidst. Det sidste skud, det var så nok. Jeg rammer ingenting. Hvordan fik den der? Den er ikke så god. Den kan jeg godt bruge. Den skal jeg bruge. Og jeg gider ikke gå sammen rundt på den. Så nu går vi sådan her. Bum. Så har jeg brugt den. Okay, jeg skulle lige teste, hvordan det virkede det der. Som Saki har prøvet så meget på. Ja, jeg fik skuddet. Så er det bare det med, at jeg skal ramme og sådan ting også. Okay. Boink. Jo, den. Og eller andet loot. Hvad kan jeg ellers klare til challenges? Gør skade på vehicles, mangler jeg. Don't mind me, jeg er bare på vej ud af zonen. Jeg tror det her. Er det ikke solceller eller det her? Jo, den er lige her. Perfekt. Yes. Dankeschön. Der er lidt damage til vehicles. Okay.
Giv mig en combat shotgun. Sig mig. Hvad der skal til? Ikke sådan Joey Moe synger. Men det er noget i den stil. Jeg har intet liv. Dang it, han har flere traps. Jeg skulle ikke ringe. Står der ikke ringe? Nu tjekker jeg lige. Through the rings. Der står ringe. Er det der ringe? Nej, det synes jeg sgu heller ikke der. Og den der. Og der. Ej, en god tag er dårlig. Nå. Sneaky. Giv det til mig selv som shift i det hacker. Yes, okay. Så skal vi herned i kælderen her. Og så skal vi bare ud i stormen. I hear it. Jeg kan også høre en, der glider. Nu skal vi bare lige finde den. Nå der, I see it. Yes. Og var det ikke dem alle sammen? Hvad mangler vi nu? Prøv dem alle sammen. Jeg vil have dem med den her. De hopper virkelig mærkeligt. Det er helt vildt. Hej. Hej. Wow. Jeg fik ham ikke med den her. Hvorfor skader vi en shotgun ingenting? Ham tager vi da lige med, han er sød. Hvor fanden kan han stå ud i det åbne, og ingen tager ham? Han har en god shotgun. Jeg er død. Og så er det et shotgun, man... Wow. Jeg fik pickaxen. Yes, okay, perfekt. Jeg tænker, om jeg er sådan en pæn af den, det. Der er forskellige farver af den, ikke? Og jo, den er faktisk meget fin. Jo. Den er faktisk okay fed, den her pickaxe her. Lidt stor. Sådan går langt ud i siden. Men... den er lidt træls at høre på. Den er sådan lidt specielt ud. Men den er ikke irriterende. Den er faktisk meget fin. Jeg kan godt lide den. I like it. Den er godkendt. Og ved du, den her der krydspip også? Hvorfor er der et flyvende træ? Hvorfor er der et flyvende træ? Ja, jeg er også forvirret. Nej, mate, du skal ikke smadre. Nej. Nej. Åh. Og åbner vi lige en kist her. For det skal man. Som den der del challenge, som jeg stadig ikke har klaret. Som det stage 1. Så det gør vi lige. Åbner en kist, og så stikker mod Frosty, for der skal jeg lade den over. Kiste. Jeg går tre gange. Han har fået en ny her. Det er full dogs. Med den gode shotgun. Den jeg gerne vil have. Sådan. Skal bare løbe ret langt, men det er jo så hvad det er. Og så lander vi lige... Frosty. Og så stikker vi bare af. Yeet. Kæmpe perfekt. Så skal jeg få den storm. Jeg tror det er det eneste jeg mangler at kan lave i den her. I need a storm. Jeg skal have SMG damage, min ven. Så de er deres. Fuck, det er sådan en anden også. Okay. Godt nok.
så der er vi. Nej! Oh my god, det er dårligt. Armor crates. SMG, perfekt. Jeg bruger armor crates, armor crates og en armor crate der. Don't do it! Wow, hun tog min armor crate. Det var det nok SMG damage egentlig. Ja, det var det. Det var armor crates. Hvorfor skulle hun også tage den der? Little bitch. Kom on, shotgun. Hvad så? Jeg har sådan en her, den er meget bedre. Har I taget alle oh my god, de har taget dem alle sammen. Hvorfor skader han tager jeg ingenting her. Nå, det var én armor crate, yuppie! Thank you. En mere. Er det dig? Det kan jeg shotgun. Han har der kan spray. Goodbye. Der er en der. Der er en. One more. Armor crate. Thank you. Pen. En grå tag. Det bliver godt, når de har gode våben alle de andre. Du. Fuck. Vending. Nej. Oh my god. Giv mig en storm. Ja, I fighter bare. Det er fint. Giv mig en storm. Storm. For helvede. Der er en lille vending. Is this the one? Let it be the one. Så må de fight derovre. Lille vending. Giv mig en storm. Dulis. Minigun. For helvede. Giv mig en storm. For helvede. Ui, den gjorde den der. To bolde derovre, og så der en der. I'm really sorry, mate. Er du en storm? Nej. Hvorfor er det så svært at finde en storm? Sorry. Ouch. Storm? Nej. Why should she have? Heller ikke mass? Nej. Men ingen storm. Og jeg har brug for en storm. Oh my god. Ja, han er på dig. Han er ikke, hvad jeg skal. Han er laser. Han er nok. Big Daddy T-Fuel. Godt laseret. Det er simpelthen et navn. Mhm. And a half. Jeg hører til den. Big one in. Ja. Han har en god shotgun, han har. Au, jeg kan mat. Han død. Jeg tager lige næsten sådan her. Okay. Han død. Han tager ikke peak. Han har en liv. Han død. Nice. 2 HP. 5 HP, undskyld. Jeg har fundet en flaske. Hov, oh, har du party assist på den? Ja. For så lad mig kaste. Det er rigtigt. Så er de ikke sjovere, vel? Vi gider ikke at holde på mere. Nej, det tænker jeg ikke. Det er en surprise. Der kommer en bold. Hvad sker der? Det skyder til bolden. Skyder bolden ud. Han skyder til bolden. Det er en decoy. En til decoy. Ej, jeg sad ikke opdaget dig. Kæmpe KS. Mr. KS, man. Yes. Åh, fuck, jeg tønder her. Ja, det er lige
Han har... Det gør jeg. I got it. Lidt skuffet, men den er... Jeg kan godt lide at sætte tag på os. Ja, det er det, jeg mener med skuffet. Det er ikke... Nå, på den måde. Hvad skal man også med Mats? Fuck Mats. Oh, apropos, fuck Mats. Jeg har ikke flere Mats. Har du ingen? Nul. Ah, okay, det er selvfølgelig lidt... Du kan godt lige få... Det er super heldigt. Du kan få 200 af mig, så må du lige farme lidt selv også. Hvad siger du? Er der, er der en ikke her? Det er for mig. Oh, ja. Er den nok? Har han en combat? Ja. Ja. Oh fuck. Jeg hopper lige. Jeg løber jo hoppe ind til en granat. Det var en spændende strategi. Det havde været dumt. Ja, det var lidt spændende. Åh, der. 66, hvad? Ja, den skader ikke så meget. Jo, det er jo sådan en guld. Nå. Hvor er han af? Hvorfor er han? Han er laser for... Eller ikke laser. Han er over vest. Han er ikke så meget skørt. Han er ude. Han er død. Han prøver at sætte launch. Han satte launch pad. Han havde backup på det. Han er egentlig på mig. Inden du skørt. Har du op selv? Eller skal jeg komme og være mister? Nej, den kommer og... Det er okay. Den havde jeg sgu ikke lige... lige regnet med, at han... Han første? Han første, ja. Hvad er det? Fuck, har du fået så mange mats, tror jeg? Det var ham, der er nark. Ja, han er voldt mange mats. Han er farmer. Oh, he er farmer, boy. Det var lige ved galt, det der, du. Hvor er det, jeg falder ned? Så slider han bare. Mhm. Hej, godt. Ja, jeg er død. Jeg er død. Når du bruger dig selv ud. Ja, jeg kan jo lige sætte en væg foran mig, det er lidt uheldigt. Oh fuck. Hvor er han? Han er der nu. Jeg er ikke en masse. Okay, Kønne, jeg prøver lige at genstarte nettet. Okay, jeg får det. Gør det bedre af det? Jeg har glemt at genstarte nettet! Hvad fanden gør du så? Jeg gik ned og hentede noget at spise. Oh my god. Dum. Hvad gør du? Og jeg har en grøn tag som mit eneste våben. Han er skjort. Good. Jeg kommer. Han er død. Jeg skød til dig. Der er noget derovre. Ja. Er en på et board? Er en på et board her siden også. Der er en mere herovre. Så, jeg gør lige damage til virkel. Jeg skulle lige, hvorfor jeg prøvede at skyde min sniper der, men... En fortbite herovre også. I vist... Så er sådan, er lige kommet, eller? Ja, jeg kom for en uges tid siden, hvor du skal bruge en kylling i dans. Lige her. En ligegyldig, hvad for en kylling i dans? Nej, det der, hvor du bevæger dig. Lige her. Hvor er min bold hen? Den lagde du... Her lige ved siden af. Åh, den er død. Hvor lå jeg den? Hold kæft, du lagde den lige der, hvor der er blevet snipet nu. Det er et super ærgerligt tidspunkt, at du skulle farme mats på, men vi har heller ikke rigtig været i kamp, jo. Nej. Og der har mig den ene. Hvad siger du? En op, en på mig. En står ja. Ude i øst og kigger. Han har ramt 104. Det blev lidt. Hans ven kommer ned. Og de er nede begge to. En nok. Hey, yo, it's Mr. Still your girl. Hey, I'm den sidste, han ramte over 90. Ja. Nå, okay. Først for 30, og så for... Nej, faktisk over 100, ja. Han er så low. Han døde i stormen. Han er død der.
Jeg kan ikke dig med dange. Nej, watch, den gad ikke. Nu gør den ikke. Nej! Jeg ville bruge en rift, så jeg kunne sådan skyde ham i luften. Hvad fanden med scuffed plays det her? Så kommer jeg, kom jeg til at skifte over min shotgun sådan en tiendel af sekund for tidligt. Det er jo heldigt. Sådan kan det gå nogle gange. Og jeg fik så ikke nogen... Ja, jeg fik det heller ikke nogen store flip den her gang. That's a lot of damage. Oh! That is a fucking lot of damage, man. Det er en død. Nej, det var en læg. Jeg tror, det var to. Var det ikke to? I don't know. Nå. Ej, det er selvfølgelig heldigt, så. Jeg tænker, jeg vil nok lige. Du har tænkt, Mr. Yoink King, man. Jamen, jeg tænker, jeg vil nok. Er der kan stinks? Nej. Så er der andre. Ah, dommer. Han rammer lidt af, ikke? Der er en derinde, ja. Og se nok, han er opstået. Han er low. Så nok den sidste, som kan du gå her. Han kommer her med mig. Ja, ja, forbi. Oh. Hvor fanden er han? Han er nede. Der er noget. Hvor er Riz, tror jeg. Nej, jeg sidder på ham. Ja, nice. Nu kan du bare jonke alle de kælder, du vil. Ja, der er det lige rebootet. Så nakker jeg ham. Meget impulser. Okay, impulser bare fra 3 til 3, mand. Mhm. Skal vi... Det er nok. Hvad er der... Om den anden, han er oppe mig lige. Hvad? Jeg føster lige ham med. Skal han have lov? Hvor er han henne om der? Han er om bag vanen, ja. Han død. Fik ham 8'er. Står han bare nu og siger sådan... Han fucking wallbanger mig! Fucking hvorfor kan man ikke? Jeg får lige en guitar solo. Men først! Her ligger kraftet med en bottle. Sindssygt nok, G. Go, go, go! Jeg kaster den. Jeg har fundet en bottle mere, tror jeg. Har du det? Ja. What? Prøv at se. Jeg skal kaste en mere. Åh, panikbygger! Fik du ham? Åh, han prøver at trappe mig. Nå, det var det. Han blev trappet. Han har en god shotgun. Åh, fuck. Okay, den kom bagfra. Nå. Uanset hvad, jeg fik klaret min dumme challenge, så jeg er fucking ligeglad. Ah, kom igen. Jeg ved, du er kommet. Jeg fik klaret den dumme challenge. Finally.